Så er det blevet tid til at sige farvel her fra MPF. Nummer 15. Ja, det har været en heftig weekend. Men virkelig, virkelig hyggelig weekend. Vi har haft en hel masse virkelig, virkelig fede oplevelser. Det har været virkelig sjovt, det synes jeg. Som I kan høre på Thomas' stemme, så har han snakket alt for meget. Det er ikke bare snakket for meget, fordi jeg har været mange af de videoer, hvor vi bare sidder og råbte hinanden. Så jeg skal ikke snakke de næste dage, fordi det her er jeg helt udlagt. Men på den gode måde. På den gode måde. Ja. Hvad synes I? Det har været fantastisk hyggeligt, virkelig sjovt. Det virker som om folk har haft det rigtig, rigtig hyggeligt, og det er jo det handler om. Og der har været en masse konkurrencer og været stand-up og masse mennesker, der har været over og se vores, vores arrangement og fået autografer med alle dem, de elsker at følge på YouTube. Ja. Det er jo sådan, det hele handler om. Ja, og shout-out til vores crew, der har været super, super, super god. Global Connect og Zebra. Ja. Det har været fantastisk. Og sponsor for at have kommet. Og så Philip, han kommer også lige og siger... Og der har vi Gex. Vi har ikke bare sige tak, han står herovre med sponsor. Nej, vi har ikke nogen. Men, det er semi-live TV, så der kommer folk ind og sådan noget. Ja, men det er sådan, det er. Sådan er det. Ja, men... Har vi med at sige, at vi skal hjem nu. Vi skal hjem og slappe af. Vi skal, vi skal i bil. Vi skal pakke vores bil igen. Ja. Så kæmpe, kæmpe tak til alle jer, der har kigget med i vores live-udsendelse. Vi kommer til at lægge noget op, hvor det, vi har cuttet det op. Hvor vi klipper visse ting ud, hvis ansigter bliver blurred måske. Det kunne være fedt at lave en highlight video. Måske. Ja. Uden at. Husk at abonnere på kanalen. Det gør I nok allerede på det her tidspunkt. Gør det nok. Ja. Og husk at abonnere på alle de andre YouTubere. Ja, for helvede da. Gør det i hvert fald. Og hvis der er nogen, ikke lige ved, hvad man er, så spørger, så skal vi nok smide et link efter jer. Og kom til NPF næste år. Det kan være, vi er her. Who knows? Ja, lige meget hvad, så kom til det. Det var mega hygge. Ja. Det er et fedt. Var det det? Lad os vinke. Vi ses. Vi ses. Hey. Hej. Abonner på vores kanal og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.